jeg hedder Albert. Ja, jeg hedder Liv. Og vi kommer fra 7. F-afdelingen Evænget. Snekkersten skole. Ja. Og vi har lavet det her projekt med vand. Hvor det er fordi, vi tænkte, at det var et problem, at der ofte kommer vand i kældrene, og der kommer oversvømmelser, fordi man er asfalteret, når kloakkerne ikke kan klare de store vandmængder, når det regner. Så derfor så, det her, det forestiller bare noget over vores skole, men det kunne være, at man kunne lave det over flere steder. At regnen, der kommer, det bliver opsamlet i den her sejldug, og så bliver det lidt ned igennem et rør her, ned til vores stensliske. Og det, jeg kan lige flytte den, så den bedre kan se det. Det samme gør vores nedløbsrør, de fører også ned til den her stensliske. Ja, og så bliver vandet ført ned til den der sø dernede. Ja, og fordi den stensliske, så bliver vandet iltet inden der. Og når den så kommer ned til vores sø, så vil det danne cirkulation i vandet. Og det vil sørge for, at der kommer mere ilt i vandet, og livet vil have en bedre mulighed for at formere sig og leve. Ja. Så grunden til, at vi også leder den ned til den her sø, det er i stedet for, at det kommer hen til spildevandssteder. Ja, og man bruger en masse energi på at rense det på rensningsanlæg, og det kommer ud i havet til sidst. Så i søen så er der en naturlig nedsivning ned til grundvandet, og det har vi ret meget brug for, fordi vi bruger rigtig meget grundvand. Det er det, vi bruger til at drikke, når vi går i bad, og stort set alt her i Danmark. Og det kan man også se på tallene, vi pumper cirka 50 gange så meget grundvand op, som der når at sive ned igen på et år. Så hvis vi ikke snart får gjort noget, så løber vi tør. Men i så fald, så udover at det er godt for naturen, så er det jo også sjovt at lege på for børn. Det er en legeplads. Ja, og det er jo også det, vi har prøvet på at gøre det rekreativt. Der er både en vippe og et hamsterhjul og ja. Og det smarte ved det her, det er, at inde i alle vores nedløbsrør, der sidder der en turbine, sådan til at når vandet det løber ned igennem nedløbsrøret, så drejer turbinen rundt og danner strøm, ligesom med en normal dynamo. Ja. Og måden, at den danner strøm på, det er ved, at vi har turbinen her. Vi har turbinen her. Den løber vand ned her fra tageren ned til nedløbsrøret. Og så drejer turbinen her rundt. Så uden på de her stænger her, der sidder magneter. Og så når de drejer rundt, danner de et magnetfelt. Så sidder der 3-5 korspoler rundt om magneten. Og når magneten drejer rundt tæt på dem, så danner det energi, som vi så omdanner til strøm. Transformerer, sådan til at vi kan bruge det, som det strøm, vi bruger til alt, tænde en lampe eller oplade en computer. Der sidder også sådan en turbine inde i vores vippe, som der er halvt fyldt med vand, sådan til at når man vipper, så genererer man også strøm. Ja. Og så er der også faldunderlag under alle klatrestativer, fordi vi kan jo ikke have, at børnene kommer til skade. Ja, så det er meget smart. Hvis den falder ned, så slår den sig ikke så meget. Og så har vi her har vi nogle bænke og nogle stole og borde, sådan til at forældrene kan sidde der, mens alle børnene leger, og også have det ret hyggeligt, og måske drikke en kop kaffe. Nå ja, så er der faktisk også en bro her, så man ikke behøver at gå hele vejen rundt for at... Ja. Så vi har lavet forskellige ting. Der er nogle gynger, der er noget, man kan klatre i, en vippe, en parkourbane og så er der også sand her, fordi sand det er rigtig godt til nedsivning. Så i stedet for, at vandet bare danner store vandpytter, så siver det ned, sådan til, at der ikke bliver så godt overalt. Det var det. Det er vores projekt.